able man. Will you come in? No, yeah. Yeah. You got to come in, able man. Come. Yeah, able man. Come in for able man. Come in for hard and old labor. Make him mighty dead. Tax a little hand. Er der andre, der var med i Skåsøen? Bor på Skåsøen sammen med os? Hvem? Banker på. Åh, hvem er det? Det er Bananman. Bananman. Så han også bor på Skåsøen? Ja. Kom indenfor. Kom indenfor, Bananman. Kom indenfor, har du nogen bananer? Mig i dag. Tak skal du have. Nu er vi alle sammen på Skåsøen. Er der flere, der skal bo på Skåsøen? Er der flere? Ja. Er vi nok? Nej. Skal vi have flere? Nå. Hvem er det? Hvem er det? Ja, agurkman. Agurkman. Kom ind. Du må godt ikke komme ind, agurkman. Come in for Gorkman. Come in for Hallelujah Gorka. Met your mighty day. Tax can you have? You Abraman man. No, Abby. Up to. Yes, Emma, whatever. You Abraman man. Come on. Skal vi tage en sidste? Okay. Skal vi have en til på Skåsøen? Ja. Skal vi ikke have en til? Nå, så venter vi bare på, jeg tror ikke, vi har en seng tilbage. Jeg er lidt nervøs. Hvem er det? Ja, Appelsinmand. Appelsinmand. Kom ind indenfor. Appelsinmand. Kom ind for Appelsinmand. Kom ind for Parlemon og Bessina, med til mig i dag. Tak skal du have. Simon, Abraman, Rosinesgruppermand og Legoman. Så har vi 5 minutter, så kan I tage en sidste. Simon. Eller var der noget?